Hvad siger du? Jeg siger, vi er ved at overveje, hvem vi skal overfalde. Regeringen vil bortvise folk i nattelivet, hvis politiet vurderer, at de potentielt kan skabe uro. Og det er jo et pissegodt forslag, for alle er jo potentielle uromager. Det her virker til at være en potentiel fucking fed aften for jer. Det skal stoppe. Hvorfor? Det er fucking utryg for os andre. Jeg har opdaget dig. Har du opdaget? Ja, ud. Jeg ved jo ikke, om du potentielt sælger stoffer her. Betragter du dig selv som loyal? I hvilken sammenhæng? Over for din familie for eksempel. Ja, der er loyal. Ja, okay, vi har en LTF'er her. Ud! Epicenteret for uro. Pas på kameraet. Jeg er heller ikke dansk statsborgerskab. Du har ikke dansk statsborgerskab? Ud af nattelivet, min ven. Må du høre hosler, eller hvad sker der? Ret sikker på, at hun har skjoldet noget. Ellers går man ikke så stærkt. Du er anholdt. Hvad? Kan du godt lige slik? Ja, det kan jeg godt. Ja, okay. Vi har en Frank Jensen jam herover. Har Frank Jensen jam her slikket dig i øret? Ja. Der er nogen, der prøver at sove. Kæmpe uromager. Eller potentiel uromager. Der er brand i gaden. Sluk det. Hvor mange øl har du drukket? Skal du have en? Jeg skal ikke være en del af det der. Det er det, vi skal have stoppet. Stop med at slås herover. Ud af nattelivet med jer. Ud! Sig efter mig. Vi skal ikke videre. Vi skal ikke videre. Vi skal hjem. Vi skal hjem. Ja! Fedt! Er den anden lad, Hami? Mit liv som indsats.